Hvert kulsøm er en skygge. Et minde om det liv, der engang dækkede jorden. Frodige skove herskede engang over landet, men noget brændte dem til sorte skeletter. Når havene bliver varmere, slipper metan ud for dybet. Vi ved ikke, hvor meget der er lagret der. Kul opstår af ild, og det er sikkert sket mere end én gang. 5% metan i luft, eksplosionsgrænsen. Nogen siger, at det er umuligt. Vi siger, er du sikker? Høj temperatur, pludselig mangel på ilt, og så er kul født. Et lille liv gemte sig under jorden. Det overlevede stormen. Er dette vores skæbne? Bliver vores æra bare endnu et sort lag? Abonner på Planet SOS.